I denne her video skal du høre om en bestemt type af mikroorganismer, nemlig svampene. Og vi kender jo alle sammen svampe. Og mange af os forbinder sikkert mest svampe med noget, vi kan finde ude i skoven om efteråret. Så hvordan kan det være en mikroorganisme, når vi jo sagtens kan se dem med det blotte øje, tænker du måske? Jo, det er fordi, at den del af svampen, som vi kan se, altså paddehatten, ja, det er i virkeligheden svampens forplantningsorgan. Den øvrige del af svampen kan vi ikke se, for den findes nede i jorden i form af nogle mikroskopisk små svampeceller. Ofte så hænger svampecellerne sammen i en større trådformet koloni, men de kan også eksistere enkeltvis. Og fordi svampe altså er i stand til at leve som selvstændige encellede organismer, ja, så er de per definition mikroorganismer. Der findes ufattelig mange forskellige svampe. Faktisk mener man, at der findes omkring 1,5 million forskellige svampearter på jorden. Det er dog kun en meget lille del af svampene, der er patogene, altså sygdomsfremkaldende for mennesker. Og blandt de patogene svampe, ja, der er skimmelsvampe og gærsvampe, og det er dem, som den her video handler om. Læren om svampe kaldes i øvrigt for mykologi med et fagudtryk, og det kommer af det græske ord mykes, som simpelthen betyder svamp. Og af samme grund så kaldes svampeinfektioner for mykoser, og lægemidler til behandling af svampeinfektioner kaldes for antimykotiske lægemidler eller bare antimykotika. Svampeinfektioner rammer især personer med et svækket immunforsvar. Og det kan jo for eksempel være patienter, der er indlagt på et hospital, eller borgere, der er svækket på grund af en høj alder. Og derfor vil du formentlig både støde på mykoser og antimykotiske lægemidler, hvis du arbejder i sundhedssektoren. Og derfor har du brug for viden om svampe, og det får du i den her video. Du skal blandt andet høre om svampes opbygning, og om gærsvampe og skimmelsvampe. Og du skal også høre om svampes formering, herunder om frugtlegemer og svampesporer. Og så skal du også høre om nogle eksempler på patogene svampe, der både kan gøre syge af infektioner og allergi og forgiftninger. Svampe er altså encellede mikroorganismer. Og svampeceller er eksempler på det, man kalder for eukaryoteceller. Og det vil sige, at svampeceller, ligesom for eksempel menneskeceller, både har en cellekerne og også andre eukaryoteorganeller, som har en membran, for eksempel mitokondrier og endoplasmatisk retikulum. Og inde i cellekernen, ja, der er der kromosomer, som er opbygget af DNA og som udgør svampens arvemateriale.